God dag, mine damer og herrer, Jesper Dagen her, og det her det er en lille hurtig infovideo, fordi jeg har fået nogle spørgsmål sådan hen ad vejen, så det her det er bare lige en hurtig infovideo om, hvad der kommer til at være op på kanalen, simpelthen fordi folk de har spurgt, ikke kun hvad der kommer til at være på kanalen, men også noget andet, men det kommer vi til. Det allerførste spørgsmål, det er, om jeg kommer til GG Sommerfestival her i juli, det vil sige næste måned. Jeg kommer, men kun om lørdagen, og det er simpelthen fordi, jeg skal arbejde både fredag og søndag. Så jeg har ikke tænkt mig at bruge næsten 1000 kroner på en helt weekendsbillet, når jeg alligevel kun kan komme om lørdagen. Så ja, jeg kommer, men kun om lørdagen. Kommer lige forbi og siger hej. Så hvis der er nogen af jer, der kommer til GG Festival, så kom og sig dag. Skriv gerne i kommentaren, hvis I kommer. Det kunne være meget fedt at vide, om der er nogen af jer, der kommer, som jeg kender. Eller som jeg kender, som kender mig, som ser med. Lad os sige sådan. Den næste ting, jeg vil sige, det er, her i løbet af den her måned her, der skal jeg optage en video sammen med en, der hedder Amanda. Og det er en ret alvorlig video, som jeg tror kommer til at, som berører en del af jer. I hvert fald ud fra, hvad I har skrevet til mig og sådan nogle ting igennem årenes løb. Så jeg vil klart anbefale, at I ser videoen. Det er ikke en sjov video, det er ikke en komedievideo, det er faktisk, det er en video om et ret alvorligt emne. Så jeg vil anbefale, at I ser den. Hvis I har lyst selvfølgelig, men det håber jeg da i hvert fald, I har. Og det allersidste spørgsmål, jeg altid får konstant, det er, om der kommer mere Arma 3 roleplay. Og det gør der faktisk. Jeg er lige blevet whitelistet i går til en anden Arma 3 RP dansk server end Armadillo, fordi Armadillo der begynder at blive sådan lidt kedelig. Men ja, jeg blev whitelistet i går, så jeg regner der med, at vi snart skal ind og optage nogle videoer derfra. Så ja, der kommer mere Arma 3 live. Eller, det var ikke Arma 3 live. Arma 3 RP kalder vi det bare. Så ja, jeg håber, du svarer på nogle af spørgsmål. Det var jo som sagt bare lige en hurtig lille video, men skriv noget i kommentaren, hvis du kommer til GG Festival, og så hvis I gør, så kom over og sig dag til mig. Det kunne være super fedt at møde nogle af jer. Og ja, så gør det, og så ses vi næste gang. Peace!